Så velkommen til den her video. I dag skal vi lave klaver-challenge. Ja, jeg vinder forhåbentlig. Tror jeg, hvis jeg gør. Men det er bedre end. Tror du, jeg klaverer mig cool? Måske. Så ser vi det til den tid. Og i klaver-challenge går det jo ud på, at man ikke må tale eller synge til. For det så er det jo snyd. Men Michael, spil. Sådan, så tror jeg nok, at jeg har vundet. Og vi aftalte jo lige før, at taberen skal have revet sit stykke gaffatape af munden. Vi aftalte det. Vi aftalte det. Ja. Nå. Au. Men det var så alt for vores klaver-channel. Og vi ses igen næste gang.